Hallo Alex, du skal altså være klar derinde. Nå, hej YouTube. Jeg har godt, at Alex han startede PvP'en. Jeg tog ingen skader, jeg i survival. Det skadede jeg bare, jeg skadede dig. 1-0. Bare bagter. Jeg lader for dine ting. Bare op Peter. Hvorfor gider du ikke? Jeg snyder jo ikke. Det sagde du ikke noget, man ikke måtte. Nu må du godt enchant all. Jeg har lige enchant all. Jeg har bare slået dig med en enchant all sticks helt. Hvorfor? Ja, hej YouTube. Så begynder vi igen. En lille kort pause var der. Jeg er helt ude af PvP'en, seriøst. Gjorde det ikke ondt? Du skal skrive haha i chatten, fordi de kan jo ikke høre dig. Bare skriv ahov. Det er jo klar over, det er ikke sådan, man står til af. Det er et A-B. Bag dig lige. Og hent dine ting. Bag dig, og så skriv op PvP, når du har bagget dig. Fordi 2-0! Yeah! Det er ondt, det der. Er du klar over, du skudte mig? Jeg skudte dig, så skudte du mig i luften. Jeg skudte dig væk, og så ramte du mig med en pil, så døde du der. Du var her, hen mod mig. Nej, ikke alle. Fint nok. Det her det er en fejl, YouTube. Han har brug for sin bue. Tag en bue. Tag en bue. Og den skal være enchant all, hvis du vil. Vi kæmper jo med enchant all PvP. Jamen, det går da altså ikke. 2-0. Hvor er min bue? Gør mig til sur. Hvorfor skrev du gør mig til sur? Nej, det er ikke mig. Den blev spawnet af sig selv. Du mister altså ikke noget i drukne. Er du klar, du mister ikke noget i drukne. Du mister ingen bobler. Den der må gøre ondt. Ikke også? Så skriv det, hvad du synes. Jeg rammer dig lige på kornet. Gjorde det ikke? Og du må ikke bruge snyd. Husk nu, gjorde det virkelig af.
Jeg døde ikke! Bare tag dine ting. Hvorfor skulle jeg dog sige det? Hvorfor skulle jeg sige, hvor jeg er? Det er jo verdens bedste PvP-arena. Jeg kedler dig bagfra. Du må godt tage dine ting. Bare bag dig. Hvorfor? Nej, jeg gør ej. Hvorfor? Du sagde jo ikke noget om, man ikke må tage guldæbler. Det sagde du jo ikke noget om, man ikke må. De er psykopatiske. Pause lige videoen hurtigt. Vi kommer tilbage med et lille øjeblik, YouTube. Alex? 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 Har du pauset videoen? Men du må godt lige tage de der bedste guldæbler, Alex. Godt, så bag dig til dine ting. Alex, hvad synes du om bagfra? Kedlet bagfra. Hvad synes du, Alex? Hvad? Hvad? Jeg kan ikke høre dig. Nå, men tager du de bedste guldæbler? Du må højst tage 2 stakke. Du må kun tage 2 stakke. Jeg tog kun 2 stakke. Du må også kun tage 2 stakke. Jeg har bygget lidt mere parkour i mappet. Lidt mere PvP-parkour. Det kan jeg nok se, når han er færdig med at bruge sine ting. Hvad synes du om den nye PvP-parkour? Ja, seriøst.